Når jeg taler sammenhæng, så handler det om, at man kan ikke sige, at hvis vi ændrer på denne her parameter, så vil der ske det her. Hvis vi ændrer på ledelseskvaliteten, så vil bevægerarbejdsbesvær reduceres. Men det vi kan sige, det er, at vi ser, at dem, som oplever, at ledelseskvaliteten ikke er i orden, der er også flere af dem, som har ondt. Så alt, hvad der hedder ergonomiske tiltag og tiltag på at sikre, at vi ikke bliver overbelastet rent fysisk, det er en nødvendighed, men det er ikke en tilstrækkelighed. Det, der hører mere til, det er at sørge for at tænke helt, tænke helhed i en arbejdssituation. Tænke, at de her psykiske parametre, det har en betydning for, hvorledes vi oplever, at vores krop fungerer.